You know it's midnight, and the evil appears in the dark. Jimmy! Danny! Jimmy! Danny! Pepsi! Jimmy! Danny! Hvad kan der ske? Hun blev af. I hvert fald ikke i 5 timer. Hvad kan der ske? Mange! Hvor mor er? Pepsi, Fanta. Kom, vi skal simpelthen finde din mor. Åh, jeg elsker dig! For jeg har en underlig drøm. For jeg har en underlig drøm. Jeg savner. Jeg savner, skat. Jeg fandt en lang tid, klap på en lille skov. Du kom gående så mærkeligt frem til mig. Så sagde jeg til, at jeg elskede dig. Så blev du helt normal. Hvad? Hvad er der sket? Hvor mor hen? Ved du ikke, hvor mor hen? De elsker dig!
Hvor er Kimi henne? Hej Pep. Hej, Pep. Du var underlig, mand. Fuldstændig skør. Du er en zombie eller sådan noget, du lå banke at være helt alene i skoven. Kom, vi kan finde Kimi. Jeg har kun fundet Danny. Kom. Hvad med Danny? Han var også ond. Der er han, Pep. Han er væk. Han forsvandt bare, Pep. Der er han. Kimi, jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Det er godt. Du er helt normal igen, Kimi. Jeg kan ikke huske det. Hvad så, Kimi? Jeg kan ikke huske det. Kan du ikke huske, hvad der er sket med dig? Du skal ikke være ked af. Du har været en zombie. Det har du. Men jeg sagde til dig, at jeg elskede dig. Og så blev du helt normal. Og mor sagde det også. Og Danny sagde det. Og Danny, han var også underlig. Og mor, hun var også underlig. Og bilen stod helt tom op på vejen. Jeg har fundet din bams. Men den ligger oppe i bilen endnu. Kom, vi går op og henter din bams. Det er godt, din camping, Anna. Dejligt. Det er ikke, hvad man forventer af en skovtur.